Nu har I jo været en tur i kildernes verden sammen med Anders Bøgh, og nu skal vi en tur ned under jorden. I den arkeologiske afdeling i Nørre Vosborg-projektet har vi beskæftiget os med mange forskellige ting. Og jeg kunne godt holde et flere timer langt foredrag om alle de steder, vi har været og pille og rode og undersøge. Men tiden er ikke til det, så jeg vil koncentrere mig om at tage jer med på vores opdagelsesrejse dengang, vi skulle finde det middelalderlige Vosborg. Vi repeterer lige nogle ting her, som for lige at få tingene slået fast. Jeg siger, hvorfor en trykker man på, når man skal lave den? Kan I se den lille røde prik, der er ikke særlig tydelig? Det her, det er hele vores undersøgelsesområde i dækker faktisk den sydlige del, eller fjordens sydlige del hernede. Vi har lavet forskellige udgravninger i løbet af projektet. Vi har blandt andet haft undersøgelser heroppe ved Fjernhaløen, hvor vi undersøgte den middelalderborg, der hedder Fjernhus. Det kan man læse om i bogen, så meget af det, jeg siger, vil jo være rene og skære reklameindslag i virkeligheden. Så har vi også undersøgt en lille knold i landskabet hernede i bunden af Fæstet K, som vi troede var en middelalderborg, men som faktisk viste sig at være ren og skær natur. Et naturfænomen. Der er det jo godt at have geologer ombord i sådan et projekt, så vi ikke sådan gravede helt vildt og tovligt. Det gjorde vi faktisk, men alligevel. Og så har vi lavet undersøgelser heroppe, helt oppe i Storåen, lige syd for Vemb, syd for Storåen, hvor vi har undersøgt Skærum Kapel, som et fredet kapeltomt, som vi fik lov til at lave en lille undersøgelse i. Det har jeg jo hørt under Nørre Vosborg i perioder i hvert fald. Og så har vi også lavet undersøgelser på selve Nørre Vosborg i forbindelse med restaureringsarbejdet, hvor vi jo altså skulle være til stede, fordi det var et fredet anlæg, der skulle laves jordarbejder i. Det var der, jeg lærte, hvad et omfangsdræn er for noget, for eksempel. Og der arbejdede vi en del i 2004, 5 og 6 på, hver gang der skulle graves, så var vi til stede. Sådan som en embedshandling, kan man sige, men vi fik jo meget ud af det og lærte anlægget at kende. Det kan man også læse om i bogen. I dag skal jeg så koncentrere mig lidt om det middelalderlige Vosborg, fordi noget af det, der var meget væsentligt for os, det var jo at finde den borg, som alle fortalte os, havde ligget ude ved Storåens udmunding i Nissum Fjord. Altså her, Storåen kommer her i dag. Den havde lidt et andet forløb i middelalderen, men derude skulle kong Erik Menved jo i 1299 have haft en borg, Fosborg eller Osborg. Og det var den, vi faktisk var på jagt efter. Vi skulle finde det nuværende Nørre Vosborgs forgænger. Og hvordan gik det så? Herude, her har vi Nørre Vosborg heroppe, et gammelt kort fra slutningen af 1800-tallet. Der kan I se, her ligger, løber et vandløb, som hedder Gammelå. Det er det forløb, Storåen havde i middelalderen. Og vi vidste, at hvis vi skulle lede efter det middelalderlige Vosborg, en borg, der lå ved Storåens udmunding i fjorden, så måtte vi jo nok ligesom følge Gammelåens forløb, fordi det var det gamle Storå-forløb. Og her ligger der, på det gamle kort kan man se, en ruin. Det lå der dengang, og i mange generationer fortalte man her på stedet, at her lå Erik Menveds borg, det ældste Vosborg, det første Vosborg lå herude, og middelalderborgen Vosborg. Noget af det, som var en gåde for os i udgravningen, det var, at i en af de lange grøfter, der stak der lige lidt murværk frem i profilet. Og I kan se, det er sådan en underlig profil her. Det er sådan lidt murværk her, nogle murbrokker, men man kan også se, at undergrunden har været så blød, at da det her stykke murværk på en eller anden måde er landet der, så har det trykket bunden ned, uden sådan at bryde det igennem. Så der lå lige så fint noget mur der, som vi var meget optaget af, hvad kunne være. Vi havde i overfladen, lige under pløjemulen faktisk, set spor efter huse, eller et enkelt hus, tror jeg, sådan 16-17-tals hus, eller en bygning, der har ligget. Der var lidt lærgulv og lidt ildsted og sådan noget. Men, så det kunne jo være derfra. Men vi vidste jo ikke. Men vi fik en gravmaskine til at tabe af herhen. Og så kunne, her kan I tydeligt se, at vi har renset lidt af, at det er noget murværk, der står der. Og så kunne man simpelthen følge det 10 meter hen i fladen her. Men sommeren var ved at gå på held, og selvom vi havde nogle dygtige studerende, som bare blev hængende, selvom deres
træningstid, om jeg så må sige, for længst var overstået. Her ser I en af dem, Trine, som har været i gang med at afrense. Selvom de var dygtige og ihærdige, så måtte vi altså lukke ned der i, ja, hen i juli og sige, nu var det det for den her gang med løftet til hinanden om, at vi vender tilbage. Trine har været ved at rense, og det gjorde de andre studerende sådan set også. Og det, der var fantastisk, var, at det her stykke mur, det var så intakt. Det var væltet, det var helt klart et stykke væltet mur, men murstenene sad stadigvæk i deres mørtel, store og kraftige munkesten. De var ikke skredet ud, det var sådan en rigtig massiv murblok. Men vi kunne ikke se, hvor den kom fra, om den var faldet fra et hus herover på den ene side, eller den anden side, eller den tredje side. Så vi var vanvittigt nysgerrige. Jeg satte mig så for i august måned at tage en gravmaskine med ud, og ja, det var ikke mig, der kørte den, det var jo en af gravmaskineførende. Og fik gravet af på her ligger muren, den er ved at vokse lidt til med græs, fordi der er gået nogle uger nu. Og så fik jeg gravet af her og til den anden side, der overhovedet ikke spor af noget som helst. Men når jeg kom på vestsiden af den, så begyndte der at komme noget struktur frem. Her kan I se nærmest et hjørne hernede. Herinde er der noget tørveopbygning, og hvad man ikke kan se her så tydeligt, det er, at der står stolper tæt hele vejen rundt om den tørveopbygning her. Det var så interessant, så jeg ringede over til Jan Kok på afdelingen for middelalder renaissance arkeologi og spurgte, hvad vi skulle stille op med det, og han sagde, jamen altså, jeg kommer lige over med nogle studerende i efterårsferien. Det gjorde han så. Der var en flok studerende, der brugte deres efterårsferie på det her, for at finde ud af, hvad det var. Og de er i gang med at afrense muren her, for vi ville gerne vide, hvad det var for et slags noget mur, om der var noget facade på og sådan noget. Og samtidig så skulle vi jo i gang med at finde ud af, hvad alle de her stolper var. Så vi fik ryddet et større område. Men ikke ret lang tid efter, de var gået i gang med at rense muren af, så fandt de faktisk ud af, at det var et hjørne af en stor bygning. Simpelthen det spidse hjørne af en bygning, som var en massiv mur, som var landet med det spidse hjørne nedad. Det var derfor, vi ligesom ikke kunne se, hvad det var for noget. Og her ser I med middelalderlige murværk, I har her. Vi fik dækket et større stykke af, og de små pinde her, de angiver alle de steder, hvor der er fundet stolper. Og da de blev afdækket, så stod der simpelthen to stolperækker hen langs med her, langs med det, som viste sig at være endnu en banke bygget op af tørv, som er herinde til venstre for stolperne. Stolperne her, der er to typer af stolper, kan man sige. Den inderste, den der vender ind mod tørverbygningen, var sådan nogle støttestolper, kan man sige. De var rammet ned, inden tørverbygningen var påbegyndt, simpelthen for at holde på tørven. Mens I må tænke på, det er et meget fugtigt område, der har sikkert stået vand tæt på, så man skulle ligesom gøre noget for at passe på det fra starten. Og den yderste stolperække har nok haft funktion af bolværk. Her kan I se i opmålingssituationen. Bare på de her stykker, der tror jeg, vi havde næsten 200 stolper, egestolper, hvor jeg mange jo var sådan fuldkantet, banket ned ting. Men selve den yderste, altså bolværksrækken, kan man sige, den yderste, her ser I, de er savet af til dendrokronologisk datering, så man kan se de tre herovre, det er fra den inderste ind mod borgbanken, mens de yderste altså er bolværk. Der viste sig, at det var fjer- og notstolper. I kan godt se hullerne i den her stolpe, og så en fjerplanke, der går ned. Så det var også meget stabilt bolværk, man har fået af det. Og ind mod, se, det læner sig en lille smule ind mod banken, og man kan lige ane bankens tørv herinde til venstre. Inde på selve borgbanken, som jo var virkelig massiv og meget godt bevaret, der var der en lys bane, som kunne følges rundt. I kan se, der er cirka 2 meter bred sand, småsten, teglstykker. Og vi fandt jo hurtigt ud af, at det var et fundament til en stor bygning. Vi fandt også ud af, I kan se et snit, vi lavede. Her har vi bankens opbygning, og herhen kommer fundamentet. Man kan se det ned. At det var bygget sådan op, at fundamentet var faktisk noget af det første, man havde lavet. Man havde simpelthen gravet lidt ned, lagt nogle store sten, og så har man simpelthen løbende bygget op, både med fundament, tørv og fundament og tørv sådan på inden for de her støttestolper, som man har lavet det hele i en arbejdsgang. Her kan I se, ja, vi fik også skåret skiver, den
gode skovarbejdere over for Mosgård kom over og måtte skifte klinge hele tiden, fordi for det første er de stenhårde, de her gamle egepæle, og for det andet er der meget sand i det, så han skiftede klinge i et væk. Men fik lavet nogle fine skiver til dendrokronologisk datering. Her kan jeg også tydeligt se tørvene i banken. Set oppefra endnu et af de herlige luftfotos. Kan I se selve borgbanken her med stolperne omkring. I kan se fundamentet, det lyse bane, og I kan se murværket her. Hvis man nu tog det her murværk, når I ved, at hjørnet vender nedad og rejser det op, så passer det til det hjørne af fundamentet, som vi fandt herinde. Og hvis man sådan tænker det helt igennem, så mangler der jo ligesom et stykke, det er cirka 10 meter langt det stykke her, så mangler der jo ligesom et stykke ind til det fundaments hjørne, hvor muren har stået, måske 5-6 meter, så alt i alt af denne her mur, den har nok været omkring 16 meter høj. Meget stor bygning. Vi kunne ikke slippe det her. Selvom vi havde 5 hektiske dage den efterårsferie i 2009, så måtte vi jo altså tilbage. Fordi det, der var problemet, var jo, som I kan se her, at vi havde jo ikke det hjørne med. Vi vidste ikke, hvor langt banken gik ud. Vi vidste heller ikke, hvordan fundamentet opførte sig, om det fortsatte i det uendelige, eller om det lige drejede lige her. Så vi måtte tilbage. Og det blev den 15. december 2009, hvor vi indkaldte alle, der ville, til juleafslutning i feltet. Og det var meget hyggeligt, som I kan se. Der var vanvittigt koldt og blæsende og regnfuldt, men også meget spændende. Og vi kom, som I kan se på billedet her, rundt om hjørnet simpelthen, så vi fik det hjørne med. Vi fik hele fundamentet i sin længde med her, og vi havde fanget det her over på den anden side, så vi nu kunne sige, at det fundament var fra et hus med en grundplan på 23 gange 15 meter, og med en murhøjde på måske 16 meter, har det været et meget stort murstenshus. Hvordan det har set ud, det kan vi jo ikke vide, men vi har selvfølgelig nogle gisninger om det. Her kan I lige se det hele igen. Nu behøver jeg vist ikke at repetere det mere. Broen over fra den anden, vi fandt tidligere på sommeren, den gik jo selvfølgelig hen til den banke. Hvordan? Her kan I se hele det, vi udgravede, de lange grøfter, de to banker. Og hvordan det ender herovre, det ved vi ikke noget om. Det kunne jo være vanvittigt spændende at komme ud. Vi har tænkt os at lave et oldekolle derude, og vi har tænkt os, vi har tænkt os meget med det sted, som jo er vanvittigt spændende. Men hvordan har det set ud, der var bygninger på? Altså, det kan vi ikke vide, men her er en, man kunne kalde det en fantasi over, hvordan det kan have set ud. En forbanke med lettere bygninger på, bindingsværk og træ, og en bro, og så det store, store stenhus, hvor det altså er det hjørne her, der er væltet ned. Meget tæt på fjorden, fortæller geologerne også, på et tidspunkt, hvor det jo var evig sommer ved det som fjord. Det kan en være jo se. Og på et tidspunkt, hvor det ikke handlede så meget om stude, men om hesteopdræt. Vi ved ikke rigtig noget om adgangsvejen til borgen. Vi fandt en enkelt stolpe her, lidt uden for den anden banke, som måske kan antyde, at der har været noget palisade derude. Meget lille antydning, men dog noget. Men læg mærke til alt vandet. Det har været vådt, det har været et godt sted at trække sig tilbage, men samtidig har det været et meget prangende hus, det her. Og noget af det, som, altså ud over størrelsen, som var helt usædvanligt stor for en dansk middelalderborg, så var der jo også, så fandt vi altså nogle bygningselementer, blandt andet tagsten, som var glaseret inde i. Det her, det er tagsten, som hedder hulsten eller munke-nonnesten. Det vil sige, at det her over til venstre, det er nonnestenene, som ligger sådan med rundingen ned mod lægterne. Og så har man munkestenene her, eller hvad hedder det, hulstenene her, som man så lægger hen over samlingen, sådan at taget bliver helt, I kender det fra syden, man bruger det stadigvæk. Men det, som er interessant, er jo altså, at de er glaseret i midten. Det vil sige, at taget har skinnet. Man har kunnet se den glasur. Det har været et flot tag, et usædvanligt flot tag. Så et meget velbygget og særligt hus. Vi fandt også små stykker af glaserede fliser. Så det har været nogle meget veludstyret rum, der har været der. Det er et meget herskabeligt bolig. Spor af livet på borgen, ja. Som I kan se, så var det jo noget underligt noget, der kom op. Fordi den stormflod, der havde ødelagt borgen, havde jo simpelthen væltet alt omkring, så der var jo ikke noget, der lå, hvor det oprindeligt var anbragt eller skulle høre til.
Men de meget dyndholdige, eller fugtige dyndlag rundt om borgbankerne var faktisk ret fundrige, for der har man jo gået og smidt ting ned, og ting, som har kunnet holde sig i det iltfattige miljø, blandt andet en del læder fandt vi her, en skosål, fandt også med detektor mange metalgenstande, mønter for eksempel, en nøgle og en anden slags nøgle her. Det hele kom til, Moesgaard, museums konserveringsafdeling, som har gjort et meget stort stykke arbejde for at få nogle fine genstande ud af det, som vi har kunne bruge til udstillingsbordet til at tage billeder af. Sko og den her fine lille ting, I kan se på målpinden, den er 2 centimeter. Vores lille maskot, en lille 1400-tals ring med en lille page i, som formodentlig er, måske, eller kan være et påsyningssmykke. Men god hverdagskeramik. Og nogle sjove nøgler, som var til specielle middelalderlige hængelåse, boldlåse. Og masser af det her, det er altså de samme mønter, den nederste række set fra den ene side, og den nederste række set fra den anden side. Hulpenninge fra omkring 1400 plus minus nogle årtier. Og så også spor efter, at det jo var en borg med bemanding, med bevæbnede folk på, hvor der jo faktisk kunne være fjender, der gerne ville ind. Det her, det er pile fra armbryst til armbryst, altså de yderste armbrystbolte, og så er der altså bevaret træskafter på de her bolte. Denne her til venstre, det er sådan en kampbold, den kan også bruges til jagt, og den til højre er en jagtbold til for eksempel til store fugle, blandt svaner og gæs. Mens den i midten er en brandbold, det vil sige, der er bevæklet noget bag omkring. Hvis man tager sin lighter og tænder den og skyder den af, så kan man sætte ild i noget. Og det er jo typisk sådan noget, man bruger i kamp, når man skal have fjendens skibe eller telte eller noget til at gå op i lure. Vi måtte vente til januar 2010 med at få dateringen på alle vores prøver. Og entydigt viser de, at denne her borg er opført i 1341. Og på det tidspunkt har vi jo altså en god formodning om, at det var Niels Bugge, der ejede den. Der var overhovedet intet, der var ældre end 1341, men alle fundene viser, at vi starter, fundene begynder ligesom at manifestere sig som tydelige midten af 1300-tals fund, og så videre frem til 1400-tals fund, eller op i begyndelsen af 1500-tallet. Så vi har altså en borg her, som er bygget af Niels Bugge, og som har været beboet i perioder af nogle af landets førende hotshots på det tidspunkt, som Anders også fortalte om. Hvis jeg lige skal repetere, så har vi altså ved denne her udgravning og vores andre undersøgelser i det hele taget udredet kronologien mellem de fire vosborg, som vi kalder dem, hvor vi altså har den ældste herude ved ettallet, den fra 1341. Det er jo dog ikke den ældste, for vi mangler jo stadigvæk Erik Mændenes borg, den kan jo ligge herude. Og vi har planer om at tage ud og dykke. Ikke også, Kasper? Godt. Og så har vi her det første Sønder Vosborg, altså Gregers Holgersen Ulfstands borg fra 1551 eller fra 1550'erne. Og så har vi Nørre Vosborg her, som er fra 1570'erne. Og vi har Sønder Vosborg, som blev flyttet fra 2-tallet ind til 4-tallet efter den ødelæggende stormflod i 1593. Hvis vi lige skal se, hvordan det kan have set ud en smuk augustaften, ja, på den her tid af året, for i 1500, omkring 1570, 75-80 stykker, så har vi altså faktisk tre af borgerne på en gang i funktion. Vi har det ældste Vosborg herude, altså 1341-borgen. Vi har Sønder Vosborg her, 1551 renaissanceborgen, og så har vi det stående Nørre Vosborg her. Så på et tidspunkt har de fungeret alle sammen, inden stormfloden kom og smadrede de to derude. Yes. Det var det. Vi skal i gang med geologien, rosinen i pølseenden, selvom det er det, vi alle sammen går rundt på til daglig. Og geologer kan godt lide at arbejde sig op nedefra, men sådan er det jo. Og jeg skal fortælle den her afsluttende historie om det gamle Vosborgs endeligt. Om baggrunden for
det landskab, som det blev bygget i, og hvad der skete så med, da manden med den blå kappe, han kom. Den historie har I allerede hørt. Det her bliver en historie om vand, vand og attervand. Det er åvand, det er søvand, det er brakvand og det er havvand. Og det svupper. Det svupper lige så meget som i Erling Jebsens bog fra Sønderjylland, den der hedder Frygtelig Lykkelig, som I måske har læst nogle af jer, hvor køerne de ligefrem står og synker ned i dønnen ude på marken. Det giver sådan lidt et billede af, hvad vi har at gøre med herude. Så det historien drejer sig om, det er, hvorledes denne smukke borg bliver til det her efter en stormflod, og hvad der går forud. Vi har haft en tegner, det hedder Erik Sørensen, til at lave de her rekonstruktioner ud fra de bedste idéer, vi kunne komme med. Og her forestiller han sig så, at her har stormfloden været, og vi ser det ældste Vosborg, som vi lige har hørt en spændende fortælling om. Helle har fortalt os, og så har vi så det ældste Sønder Vosborg derude. Begge to ødelagt i forbindelse med storm og stormflod. Lige for at få fat i nogle af de landskabselementer, som jeg vil nævne her, så har vi jo altså her det nuværende Nørre Vosborg. Så har vi hernede foran det lave område, som hedder Munkehaverne. Og herude har vi noget, der hedder Hestehaverne, som også er lavt. Og så imellem de to, der ligger Grønningen, som er et flyvesandsområde, hvor der er småklitter i. Og det er tre landskabstyper, som jeg kommer til at referere meget til hen ad vejen. Og vi kan lige få placeret de tre borge, det har I set alle sammen, hvorledes renæssanceborgen lå her, og herude har vi så det middelalderborgen. Her på det her kort, det er et højdekort, som bygger på scanninger fra luften af fly. Så her ser man, hvordan landskabet ser ud med forskellige højder. Så her har vi det højeste område, og det blå er selvfølgelig det laveste. Her har vi fyldt 2 meter vand på det vandniveau, vi har i dag. Og det er fordi, det giver en lille anelse om, hvor meget vand, der har været i landskabet på et tidspunkt. Vi kan se, her er, middelalderborgen herude, det kryds, og her er renæssanceborgen, og de vil begge to have været mere eller mindre oversvømmet med det vandniveau. Og her ligger nuværende Vosborg, og det ligger altså meget godt der i kanten af det høje, så det vil være sikkert. Men med den vandstand, så vil der altså være sø langt op af Storådalen her, også op af Lilleådalen, og interessant nok vil der være en forbindelse sydpå, herned og helt ned til Ringkøbing Fjord. Og den forbindelse, den er vi så godt som sikre på, at den har været der på et tidspunkt. Vi ved i hvert fald så sent som i begyndelsen af 1800-tallet, hvor Tors Minde her sandede til, at der var der et helt år, hvor vandet det løb sydpå herned igen og ned til Ringkøbing Fjord. Og det er sket forskellige gange i historien forud, og vi kan se ud fra geologisk evidens også, at det har været den normale tilstand, når vi går langt nok tilbage. Så den historie skal vi lige kigge på. Det handler om vand, som sagt, og noget af det vand, det er havvand. Og det her, den her figur, den viser meter under nuværende havniveau, og så er vi altså meget langt tilbage i tid her. Nu har vi de rigtig lange lygter på, det lange lys på, og vi kigger 9.000 år tilbage før Kristus, det vil sige 11.000 år tilbage før nu. Og så ser vi en koge her, hvorledes vandstanden den stiger og stiger og stiger meget kraftigt her i starten, og så begynder den at flade ud, og så ender vi heroppe, hvor vi er i dag. Den der meget kraftige stigning, den skyldes simpelthen afsmeltning af is ved polerne. Vi er faktisk i en unormal tilstand nu, fordi vi har varmeperiode. Vi har, hvad vi kalder en mellemistid. Det normale, det er sådan set istidsperioder. Mellemistiderne, de fylder næsten ingenting i forhold til istiderne. Så normalt er der rigtig meget vand bundet i iskapperne ved polerne. Når det så smelter, så får vi en voldsom stigning. Og det er jo så det, man er lidt bekymret for, også i fremtiden, at vi får en endnu
større stigning, når der den is, der er tilbage ved polen, den smelter yderligere. Men den her kraftige stigning, den førte jo så til, at Danmark begyndte at få sin form, som vi kender den i dag. Den førte også til, at de lavninger, der lå i nærheden af det, der så blev kyst, at de blev vandfyldte. Og det kan vi så også se i vores område. Det er et geologisk kort, og det fortæller noget om, hvor mange aflejringer der er i det her område, som er afhængige af vand. Vi har selvfølgelig ude i fjorden har vi aflejringer, og så alt det grønne her, det er ferskvandsaflejringer, og den her farve, det er marskaflejringer. Så der er rigtig mange af de her geologiske aflejringer, som er afhængige af tilstedeværelsen af vand. Oven på noget af det her grønne, der ligger der så noget flyvesand, og det er det her område, vi skal interessere os for, nærmere bestemt her. Og det er så lige her, at middelalderborgen den har ligget, lige på tippen af det her flyvesandsområde. Vi skal lære lidt om, hvordan det her landskab det er opstået. Og for at gøre det, så må vi have fat i Claus og Johannes, vores dygtige traktorfører, og de gravede en forfærdelig masse huller for os. Jeg kan ikke helt se, hvem er jeg, der sidder deroppe. Det kan I måske selv se. Men alle de steder på det her kort, hvor der er et kryds, der har vi enten været ude at grave, eller også har vi boret. Så der er virkelig gået til den her for at lære det her landskab at kende. Og der er også kørt rundt med den der mærkelige maskine, den EM38, som Helle allerede har vist jer. Når vi så graver ned i en tørv, så kan det se ud som her. Sådan en enhed der, det er 10 cm. Og så har vi et tykt lag tørv, så her kan vi se, at her har været mose rigtig, rigtig længe. Og vi kan også se, at den tørvedannelse, den startede for omkring 5.000 før Kristus. Og det er altså på grund af den havstigning, der er i området, så stiger grundvandsstanden også, og så begynder vi at få mosedannelse i nærheden af kysten. Andre steder, der så vi så nogle profiler her i stedet for. Her er det ikke tørv, der ligger. Her er det i stedet for sødøn, eller det vi kalder for gytje. Så her kan vi se, her har været en sø. Så det gjorde, at vi altså kunne afgrænse nogle områder, hvor der tidligere har været sø, og hvor der tidligere har været mose. Så det er så heroppe i nærheden af det nuværende Nørre Vosborg, et område foran. Her er der simpelthen tørv hele vejen ned, og her har der været mose rigtig, rigtig lang tid. Modsat det område, der ligger udenfor her, her har der været sø, og vi kunne også datere den sø ved hjælp af nogle kulstof-14 dateringer til cirka fra 5.000 til 1.000 før Kristus. Så alt det her har været sø, det vil sige også, hvor renaissancevoldstedet ligger, og hvor middelalderborgen har ligget, har også været sø. Så de bygger altså oven på sølaget. Og hvis der er nogen, der kender nogle ingeniører eller er ingeniører, så ved de, at det ikke er godt at bygge ovenpå. Det er altså virkelig noget skidt. Det er noget, der svubber. Og vores tegner, Erik Sørensen, har så på vores foranledning lavet en illustration af, hvordan der kunne have set ud på det tidspunkt. Og det her, det er taget fra, set ud fra det delta, som Gammelåen har lavet. Så hvis vi vil forestille os, hvor middelalderborgen vil have ligget, så er det omkring her. Og lige her, det er så der, I sidder nu. Så hvis det havde været nu, så ville der være en fantastisk dejlig udsigt ud over søen. Det er det, vi kalder for Fælsted Sø-stadiet. Og vi har her en forestiller os, som det har set ud, 1500 før Kristus.